tradition, som vi også vil fortsætte med at lave fremover. Vi ved, at du stod og har bagt og lavet flere slags mokkager. Du har været med til at lave gløgg og komme med ideen til det. Nu har vi så delt det lidt ud. Marken har sørget for gløggessens. Vi var fire, der skulle sørge for rosiner og mandler. Det glemte vi alle fire. Ja, det glemte vi alle. Og så har Annette og Marken også stået for hjemmebaget alt sammen. Mødet i dag er som sagt nummer 1650. Så det er cirka 31 år siden, at du, Hans, tog fat på at få rettet op på foreningen. Den havde det ikke alt for godt. Det skrættede vel en hel del. Der startede mandagsmøderne cirka. Ideen var, den var din, og også en enig bestyrelse og aktivitetsudvalg gik med på ideen med, at vi skulle være mandagsmøder hver mandag, og dengang hed formanden Jens Tøresen. Kvæg dine forbindelser til politikere, kendtiser med mere, for det var jo jobbet i DR, som skabte åbningen for, at vi også kunne få glæde af så mange rigtig gode foredragsholdere og underholdninger, som der har været gennem tiden. Så det skal du selvfølgelig have en tak for. Det var en enig bestyrelse og et aktivitetsudvalg, som sammen med jer to holdt sammen på det hele og fik det op at stå. Og vi fik det til at fungere sådan, at glæden har været stor i foreningen i rigtig, rigtig mange år. Og det er på alle områder det, vi selvfølgelig forsøger at holde ved lige fremover også. På møderne med indhold og sammentræf var det nok dig, Hanne, der trak det store læs og kom med nye idéer til specielle, sjove, spændende arrangementer på en anden måde end bare at være her. Vi har også selvfølgelig julemøde, som vi har her. Vi har bakketuren, som vi også holder fast i. Så har vi en sommertur, Møen, Dragør i det fremmede. Tror jeg var nogenlunde det blev kaldt, som har kørt lidt frem og tilbage. Nu lavede vi så en tur til Lübeck i år. Så er der svasktur. Og svask, det står jo for selskab, videreførelse af super kvalitet. Kultur, ja. Og så er der selvfølgelig faste lavnsmøder. Der er værtshusbesøg i byen. Og der er også en del af dem, der, når det nu var svasktur, det gik jo meget ud på at besøge andre ting i omkring Dragør. Det kunne være sejlklubber, boldklubber, det kunne være, hvor de lavede røget sild. Det kunne være en tur nede bag skuerne og gemme sig lidt. Jeg ved ikke, hvad der foregik, men det var også en del af det. Og nu har I valgt at trække jer og takke af for det store stykke arbejde, I har gjort gennem så rigtig mange år. Håber da, at vi får lov til at se jer komme og hygge jer, og ikke have forpligtelser af nogen art, men lysten til at være med sammen med os andre. Så som tak for jeres store indsats, har vi valgt at selvfølgelig sørge for, at der er en pæn lille gave til jer hver, og så håber vi bare, at alle vil være med til at sige tak til Anne og Hans for indsatsen.